Hej Assam, der siger tak for denne gang, og der håber I ser min YouTube-kanal. Og hvis I kan lide den kanal, så er vi kommet med koncert. Det først kommer til nødser, og når tænder kommer tilbage, og når tilbage til Esse pose til nødsår kommer Esse pose, og der kommer tilbage i 24 kommer en af fjerde koncert ud fra mig denne år, og næste år kommer mere koncert, hvis I har lyst. Så lige kontakt lige her. Hej.